Agurk, det er nok den kedeligste grøntsag, der findes. Faktisk er den eneste gode ret, jeg kan tænke på, som man bruger agurk i, det er tzatziki. Og i tzatziki, der er der græsk yoghurt. Græsk yoghurt, det er hvidt. Og det samme, det er marengs. Og marengs, det er det, vi skal lave i dag. Var det en kanon overgang? Jeg er sikker på, at tv de ringer nu, og jeg bliver vært enten i nyhederne eller aftenshowet. Det bliver skønt. Og det samme er marengs. Jeg har lige tre lækre opskrifter. Nu skal vi se, hvor nemt det er at lave. Sukker og æggehvide. Marengs, det er en simpel, klassisk opskrift. Først skal vi have skilt hviden fra blommerne. Og det knæk på midten, og så også hæld forsigtigt frem og tilbage. Og vi gør det først op i et glas, fordi hvis der nu er et eller andet med æggen, eller man får lidt ødelagt blommen, så behøver man ikke ødelægge alle sine æg. Og der må jeg så sige, at min kære hustru har foræret mig sådan en æggedeler her, og den er jeg meget glad for. Det gør det lidt nemmere. Så skal det hele bare hældes i en rørskål, æggehviderne, og jeg tilsætter lidt citronsaft. Det giver en tættere skum, en mere solid skum, lidt vanilje og en masse sukker. 50 gram sukker per æggehvide. Og så skal det bare piskes ind til, man tror det er fået nok, og så må man teste. Og den klassiske test er, at de skal kunne vendes på hovedet uden at falde ud. Når du nu ikke videre hen over rørmaskinen, så er det ikke fået nok. Og nu har det marengs masse, og ud fra den der kan vi så lave forskellige kager. Og man kan enten bruge et par skærer til at hælde dem ud på de små toppe. Og noget bagepapir eller sådan en isske, ligesom den her. Og så kan man lave kyskager, eller det man bare kalder marengs. Nu er 20 grader, en time og et kvarter, så er de færdige. Lette som kys. Ja, jeg har altså ikke fundet på navnet. Kokostoppe, det er det samme. Der skal bare noget kokos i. Cirka lige så meget, som der er sukker. Og det skal bare røres sammen. Og jo mere du rører det sammen, jo tungere bliver de. Og jo mere kokos der i, jo tungere bliver de. Og de kan hældes op på samme måde. Det gør ikke noget, at de ikke er helt pæne, når de kommer på brædepanden. Fordi når de bliver bagt, så udvider de sig lidt, og det retter op på det. Kvarter 20 minutter, 150 grader. De skal have lidt længere tid, fordi kokosen er lidt svær at varme op. Og dem her, de hænger sammen, så der kan jeg lige knække og vise, hvor florlette de også er. Pavlova, det er det, jeg foretrækker af at bruge marengs til. Det er en marengsbund, som man kommer noget flødeskum og noget frugt på, og lidt chokolade. Jeg starter med at komme i en frysepose. Jeg skal lave sådan en sprøjtepose. Lukker den og former den til en trakt. Det var cirka 1-1,5 cm hul. Så begynder jeg ind fra midten af og prøver at lave så pæn en cirkel som overhovedet muligt. Skal man lave mere end én bund, og de skal passe sammen, så kan det godt være en god idé at tegne på bagsiden af bagepapiret. Og huller dem lukker man bare på den måde. Og den skal bages ligesom kyskagerne. Og når den er kølet af og færdig, så kan man løsne den fra papiret lige så let. Og så over på fadet med det samme. Man kan ikke flytte den, når der først er kommet pynt på. Og bruger man papir til hjælp, så er der mindre risiko for, at den knækker. Sådan. Så har jeg taget noget frugt, og det eneste, der er vigtigt, det er, at det er noget, der ikke lægger alt for meget væske. Så appelsin er ikke særlig godt, fordi det vil opløse flødeskummet og marengsen. Kommer jeg lidt sirup på eller lidt honning, og blander frugten godt ind i, så de er helt blanke. Det forhindrer, at de bliver alt for hurtigt brune. Du kan også komme lidt citron i, hvis du har lyst til det. Pisk flødeskummet. Og det skal ikke være alt for tyk pisket. Hårdt pisket. Det må gerne være lidt flydende. Og så er det en god idé med noget chokolade på. Man kan også smelte noget chokolade eller bruge noget ganache. Det nemmeste det er bare at
hakke flødeskum på i et pænt lag. Det bør ikke være så pænt, fordi der kommer jo frugt og sådan noget på bagefter, så man kan ikke rigtig se det. Men så er nogenlunde jævnt fordelt. Det er det, der er gode ved den her kage. Man bør ikke gøre sig specielt meget umage for at have nogle resultater. Og man kan bruge hvad som helst, hvad man vil have frugt, hvad der lige er i sæson. Nu er det sådan efterår, vi laver den her, så det er sådan lidt efterårsfrugter. Men jordbær, hindbær og kirsebær, det er alt sammen godt. Og så lidt chokolade, det giver lidt bitterhed, som en god modvægt til meringsen. Og det er en skøn kage. Så god fornøjelse.